Velkommen til CERN International Platformen. Dette er platformen for vidensdeling, undervisning og networking inden for det asiatiske marked. Når du først lander på platformen, så lander du her. Det er det starttiden. Jeg vil anbefale dig at gå ind på din profil som det første. Finde et billede, der repræsenterer dig godt. Indtaste dine informationer. Og samtidig vælge, om du er interesseret i collaboration og meetups. Hvis jeg går tilbage, så kan du her se igen starttiden. Det her det er din interesseområde. Og det her det er den organisation, du tilknytter. Du kan klikke her, hvis du gerne vil foreslå et nyt interesseområde. Når under interesseområdet ligger dit undervisningsmateriale. Så hvis vi nu trykker på en enkelt gang, trykker på kultur generelt, så finder du her dem, der også har valgt dette som sit interesseområde. Når jeg trykker på Thomas, så kan du se alle Thomas' interesseområder. Men du kan også vælge hans informationer. Du kan vælge hans LinkedIn. Du kan vælge at chatte med ham. Du kan se, at Thomas er interesseret i at mødes. Og du kan se, at Thomas er interesseret i collaborations. Hvis du gerne vil chatte med Thomas, så kan du have vedhæfte en fil. Du kan vedhæfte en YouTube-video, eller du kan vedhæfte et billede. Trykker du to gange på interesseområdet, kommer du ind til undervisningsmaterialet. Det er det for kultur generelt. Og her kan du så se undervisningsmaterialet. Undervisningen er delt op i små bidder, så det er overskueligt at tage en af gangen. Du er meget velkommen til at stille spørgsmål eller kommentere i kommentarfeltet. Har du nogle initiativer inden for dette interesseområde, så kan du vælge at tilføje det her. Udvendig starttiden, der har du også announcements. Og du har en form for fælles chat. Herovre i venstre side har diskussioner. Det er ligesom en overview over din startside. Her kan du se dine forskellige interessegrupper og vælge dem til eller fra, du gerne vil have. Og du vil også kunne se cases og polls, men også din egen organisation. Så hvis du gerne vil lægge noget op inde hos dig selv, så det her det er min organisation. Der er ikke nogen, der har lagt noget op endnu. Men der kan jeg vælge at poste ting, som kun er relevant for min organisation. Og der er så ikke nogen andre, der kan se det. Venstre side har vi også ressourcer. Det her du kan læse mere om CERN International, andre kilder, men også holdet bagved. Her kan du vælge at kontakte os. Vi har også et fotogalleri, og herude ligger nyheder. Lige nu ligger der to nyheder. Den første er velkommen til Kina og Asien, hvor der er en lille velkomstvideo til dig. Det var lidt om CERN International platformen. Har du nogle spørgsmål, er du velkommen til at skrive til os. Vi håber, du bliver glad på platformen og på længere sigt får skabt dig et varigt netværk inden for det kinesiske og asiatiske marked. Held og lykke i dit Asien-eventyr.